på kong Harald Hårfagres tid. Han var søn af Halfdan Svarte, Der var søn af Gudrød Jagtkongen, som igen var søn af Halfdan den Gavmilde og Madkarl, en søn af Øystein Fjerd, som atter var søn af svenske kongen Olav Træhugger. kom Ravnkel til Island. Ravnkel havde forbudt sin revisor Ejner at tage hans bil, men Ejner tænkte, fuck det, og tog den alligevel. Ravnkel havde sagt til Ejner, at hvis han tog bilen, så ville han dræbe ham. Så det gjorde han så, og Ejner døde. Ejners far Torbjørn og hans fætter Sam besluttede sig for at retsforfølge Ravnkel og krævede hans landejendom i Tønder. Sam og Torbjørn vandt retssagen og fik landejendom i Tønder, mens Ravnkel blev erklæret fredsløs og levede med rigtig dårlige vilkår. Sam var lige ved at slå Ravnkel ihjel, men han gjorde det ikke. Det går du til at fortryde, Sagde Torbjørn. Nu hvor Torbjørn og Sam var kommet til magten, besluttede de sig for at smide Ravnkels bil ud over en klippe. Ravnkel fandt ud af det og blev sur, så han vendte tilbage for at tage hævn. Den netop hjemvendte Øjvind var i familie med Torbjørn og Sam, og derfor dræbte Ravnkel ham. Ravnkel tager videre for at slå Sam ihjel, men han gør det ikke. I stedet for så laver de en aftale om, at Ravnkel får godset tilbage til Tønder, og Sam må så leve med under dårlige vilkår resten af sit liv, ligesom Ravnkel gjorde.